Jamen altså, du må jo sige... Jeg sagde, ja, det er det. Det hører jeg jo ikke. Det hører jeg, jeg hører det simpelt. Nu får jeg kun 2 point. Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til noget mere bedballe sammen med Grox MC. Woohoo! Jeg har snydt imens, Grox. Oh nej. Siden sidst vi spillede, ikke? Der prøvede jeg at spille det her solo noget. Nej, pro-mode hedder det. What? Uden mig? Ja. Hvordan kunne du? Jamen, man kan, for det er ret nemt, fordi man kan ikke være to i det. Så det er ret nemt at spille uden dig. Det er faktisk nok det nemmeste. Jamen, så havde du ikke mig til moral støtte og bygge et eller andet ting, så du kunne få det bedre med dig det selv. Det er faktisk ikke noget, jeg tabte og tabte, så det er forfærdeligt. Men i dag, der skal vi spille noget mere Guess the Build. Og vi har ikke den flok af andre mennesker, men vi havde lovet, fordi at alle andre mennesker er travlt optaget med alt muligt andet. Så det må blive en anden dag. Men det betyder bare, at vi får mere træning i forhold til, når vi skal spille sammen med de andre, ikke? Det er jo det. Vi kommer til at own dem, altså. Vi kommer til at kende noget temaerne. Så lige så snart de andre kommer ind, så sidder vi bare snowman. Nej, det er det ikke. Nå, feet. Nej, det var det heller ikke. Alt det der. Skår vi. Lige præcis. Puta. Puta. Hvad kan du bygge til mig i dag? Ej, det er en snowman. Det er en snowman. Okay, du gætter fra start af. Jamen altså, hun når ikke at bygge noget. Jeg kan nå at gætte på 3 dumme ting, inden hun når at komme i gang, altså. Det er okay, det er noget rødt. Det er et hjerte. Det er et hjerte. Men du gælder for hjerte, det var det ikke. Ja, okay, jeg skulle huske at skrive. Jeg kan ikke bare så sige ting, især når jeg sidder og spiller sammen med, fordi... Ej, jeg gælder på love. Valentin, det sagde jeg alt for højt, men jeg er... Nej, det var det heller ikke. Nå, jeg ved det. Hvorfor ved du, hvad det er? Nej, det ved jeg ikke. Hvorfor er det der ikke hard? Hvorfor er det der ikke Barry? Nå, ja, det kunne også godt være. Hvad er det der? Det er et hjerte med en mustache. Nemt. Nemt. Hvorfor er det der nemt? Det er fordi, du hedder det nemt. True. Ej, hvad? Hvem fik 3 point? Det var ikke noget. What, han gættede det hurtigt, ham den anden der. Nå. No. Okay, det er ikke særlig heldigt bygget, synes jeg. Jeg synes godt, man kunne have bygget noget, der var meget mere bredt end... Hvorfor får du lov til at komme på... Var du nummer 3 til at gætte det? Det var du måske. Lov til at komme på leaderboardet. Jamen, det er da fordi, det er nemt, ikke? Det sagde du selv. Nej, det er fordi, du har din YouTuber-rank. Det er mig, der skal bygge allerede nu. Så for søren da. Okay, det her, den bliver svær, men omvendt... Jeg vil sige, det er noget, jeg er i træning i. Okay. Jeg håber ikke, folk gætter den, så får du ikke point. Det gør de. Altså, de kan ikke andet end at gætte det her, fordi er du sindssygt, jeg kommer til at bygge det så godt. Du fatter det simpelthen ikke. Ja, allerede nu, jeg tror godt, du ved, hvad det er, faktisk. Kan du sige det? Hvad er det? Det er en helikopter. Det er nemlig lige præcis en helikopter. Den er nemlig gættet. jeg troede lige, det først var sådan et rumskib eller sådan noget. Men så kom halen, og så var det ikke så svært. Ej, det er altså sindssygt godt. Du burde bare stoppe med at bygge nu, faktisk, som sådan en taktisk beslutning, så der ikke er andre, der får point. Ja, men jeg er ikke en nar. Så. Og dog, Saki. Nu skal du ikke for din sikker. Nu bygger jeg de her. Så nu kommer lige rotorblad her. Det er, så... faktisk en meget god. Hvis man ikke gætter det der, så kan man ikke stave til helikopter. Fordi... Nej, det er det ikke. Men det er også det irriterende ord. Til gengæld, det er et langt ord. Mange bogstaver. Nå, vi er på en del førsteplads også. Så. Det er en øj for satan der. Sammen med X-Loopjax. Fuck, det er et mærkeligt skin. Det ligner en ule eller sådan noget. Ja. Det ligner overhovedet ikke en ule. Jo, nå, det er sådan en pork fra Star Wars. Ah. Vi er da enige om, det er en ule, det er, ikke? Nej, det er sådan en Star Wars fugl. Altså, det kræver man også et Star Wars, ikke? Så til at forstå sådan nogle referencer. Ja, du must have the highest of IQs. Han er simpelthen AFK. Nej, han kommer der. Men han har noget orange. Det er du orange. Jamen altså. Dumme appelsin. Det var det åbenbart ikke. Carrot er faktisk et ægte om fruit. Nå, det var der nogen, der gættede på. Du gætter meget hurtigere, end jeg gør, men jeg venter til gengæld til, at jeg ved, hvad det er. Jeg skal ikke have sådan et heldig gæt med, at jeg ikke kan se, hvad det er. Sådan det var. Hvis det er sandbox igen, så går jeg amok. Nej, okay, der er bogstaver. 4 bogstaver starter med et G. Det er som om, han ikke rigtig vil bygge noget af det færdigt. Han nægter det, han tænker, den er gættet. Han har taget sin taktiske beslutning. Nej, den er ikke gættet. Okay. Hmm.
Nu er der også noget gul indblandet. Synes du? Kan han få styr på de farver og bare begynde at bygge et eller andet, vi kan gætte? Jeg kan ikke se, hvad det der er. Det kan jeg heller ikke. Ja, det der. Nu gætter folk det. What? Hvor er det dumt? Ej, okay. Ej, okay. Hvad? Kan du prøve at bygge dine ting færdigt? Jamen altså, hvor nemt er det ikke at bygge en gave? Og det nægter han bare. Men det, jeg så det også, der var en, der gættede på pressen, der var bare som om, der gættede alle det. Så ja, der skulle vi nok have været lidt hurtigere til lige at se det. Ja, nå, det så jeg ikke engang i chatten. Det var det der F kom frem, så tænkte jeg, nå. Ja, ja, dumt, så var den, ja. Lake. Okay, fint. Hvis det, folk skal gætte tidligt, så... Snowman! Så det, tøj, jeg kom før dig. Men kan man ændre gulvet? Ja, det tror jeg. Jeg tror bare, det er normalt bedballe, så det kan man godt. Okay. Bare ind i den netterstar der. Men det er lidt dumt, fordi der er ikke nogen, altså, der er ikke nogen som helst grund til det. Plate er faktisk ikke dumt. Tunes. Nå, nej, det er vel ikke en nej. Nå, er det en... Nej, hvad er det der? Hvad skriver han det? Eller hvad gør han? Get til både knife og fork, men det var det heller ikke. Hvad hedder sådan en bestik? Det hedder... Hvad hedder det nu? Det hedder... Nu kommer vi til kort. Vi havde vundet det her, hvis vi bare havde fulgt med i engelsk. Altså, hvad er det det her? Jeg skal bruge et bogstav mere den der, så kan vi godt gætte det. Vi skal bare lige bruge... Bare sådan, så vi nogenlunde med... Bestik er der ikke. Stærk skrevet. Sådan. Ja. Sådan. We in this. Det er da så meget godt bygget, ikke, tror jeg, i forhold til, hvad det kommer til at være. Men det er bare det ord der. Men der er det eller andet. Det er helt vildt dumt. Men jo. Fad. Sådan. Også godt skidt. Jamen, er sådan det bare det. Dansker, eller hvad? Jamen, det håber jeg. Nej, det er ikke engang blevet gættet nu. Det giver jo ikke nogen mening, at det ikke er blevet gættet. Enten er alle uendeligt dårlige til engelsk, eller også så har han bare trollet os. En A, og så et I. Jeg har ingen idé om, hvad det ord er. Ej, det har jeg heller ikke. Ej, det er sikkert alt for nemt. Okay. Altså, der synes jeg godt, han kunne bruge en pil, ikke? Når det er, han går i gang med at bygge et bestik. Eller en trækant, eller et eller andet. Ja, og så er det en dum serviet, altså. Ej, okay, det er irriterende, faktisk. Den havde jeg... Det var jo ikke engang... Ja, det synes jeg nederen. Der kan jeg ikke lide dem. Du er i gang med at bygge noget grønt. Du er i gang med at bygge en slange. Husk, du skal sige ja, hvis det er, jeg gætter. Du er i gang med at bygge en tandbørste. Er det en tandbørste? Du skal sige ja. Det er skal... tandbørste. Det er noget pis. Er det... Er det badeværelse? Er det... Er det mundskyld? Er det... What, det er langt ord. Er det noget tandpasta? Ja. Nej, toothpaste. Nej, sådan vil den ikke paste. Jo. Kan det være tandpasta? Nej. Det har noget med tænder at gøre, kan jeg mærke. Der er en, der gætter det i hvert fald. Og det er heller ikke toothpaste, som jeg gættede på før, tandpasta? Jo, det sagde jeg, det var. Jamen altså, du må jo sige... Jeg sagde, ja, det er det. Det hører jeg jo ikke. Det hører det jeg. Jeg hører det simpelthen. Nu får jeg kun 2 point. Jeg føler mig skamet. Der næste gang, jeg skal bygge en helikopter, der siger jeg nej de første 800 gange, så du ikke... Jeg gætter jo imens. Fuck, den er lidt tæt. Jeg er blevet snydt. Ej, hvor er det en dårlig rulle tandpasta, det der. Det er simpelthen en mærkelig tube, altså lavet over. Det ser mærkeligt ud. Hvis det står sådan ud over det hele på badet, det vil være noget af et kaos. Ej, det synes jeg, det er sidder skuffende, det der. Jeg føler mig skamet. Ja, tillykke med din første plads, altså. Det er nemt. Lille hacker. Lille hacker. Jeg sagde ja. Hvis du går tilbage og rewinder, når du sagde tandpasta, så sagde jeg ja. Om du så valgte at tro, at det var noget andet, jeg sagde ja til, det er jo så ikke... Jamen, jeg hører jo ikke dit ja, for du sidder som en lille fe og visker det stille og roligt, mens jeg sidder her og en gætter tandfe. På livet. Nej, hvor jeg håber, du ikke har fået nogen penge fra tandfeen. Nej, jeg havde faktisk ikke nogen tandfæ. Tandfæ besøgte aldrig mig. Hvor jeg fik penge for tandfæ. Jeg hæv bare alle tænderne ud. Det gør jeg ikke. Men stille og roligt fandt de ud af munden på mig. Så kan han gider bevæge sig her mere. Det er en snowman. Sådan er det bare. Det er det. Okay, så må vi jo bare gætte på de temaer, vi ligesom kender. Er det en skildpadde? Det er en tissue. Okay. Det er en tissue. Okay. Nå. Jeg synes, vi har haft rigeligt med dine napkins og tissue. Og, men altså, kan vi ikke... Og så er det ham der er med på leaderboardet. Han skal ikke have 3 point, det får han. Ej, men så overhælder han også mig, jeg synes, fad. Nej, ikke hvis du gætter det som en 2 pointer. Det er faktisk ikke engang. Han går. Han smuttede.
Det er nemt. Han går... What the... Synes, kan I lade være med bare give dig sejren? Sidste gang var der 16 med, her var der 5 eller sådan noget, fordi alle var liver. Det var... Ja, folk kunne bare ikke matche min fantastiske, fantastiske build. Nej, men altså, det er horribelt. Horribelt. Åh, oh, ja. Det er ikke for at bruge dit navn, sagde I, vel? Men det var faktisk ikke svært. Var jeg den første, der gættede? Ja, det var. Jeg hørte, da du sagde ja, nej, det gjorde jeg ikke. Havde jeg hørt, du har sagt ja, så havde jeg gættede det på stedet, ikke? Der er jo nogen, der ville mene også, at det er også... Prøv at tænke, hvis nu, at I tænkte på det samtidig, så skal du også nå at type det, ikke? Så det kan godt være, at der også var en anden en, der gættede det samtidig, ikke? Nej, det giver ikke nogen mening, fordi jeg havde også noget at type det, hvis det var, jeg bare, altså hvis jeg ikke havde siddet og ventet 8 år på at skrive det, fordi jeg troede, det var noget helt andet, jeg sad og gættede altså, videre, og du sad i stillhed, selv da jeg gættede videre, så du bare, nej, han skal ikke gætte det, jeg siger det ikke engang til, det var det, han allerede havde gættet. Jeg troede faktisk, du havde gættet det for. Nå, ja, det var derfor, jeg gættede videre for sjov. Ja da, sådan er jeg. Sådan, når jeg finder det, jeg leder efter, så leder jeg bare videre, bare fordi det er så hyggeligt. Det er Iron Man Games. Jeg kan bare mærke det her. Det 10 bogstaver. Ja, det er oppe bakke. Slutter med et E også. Det er ikke så ualmindeligt, men... Nej, men det synes jeg da... Når det er sådan en lang ord der, så skal det ikke slutte på E. Der er en, der gætter det. Der er en, der gætter det. Der er... What? Hvad? Der synes jeg, vi lige dommer. Dr. Body og Iron Man Games. Der skal vi altså lige... Der skal vi lige have... Det er en house. Det er... Nej, hvad er det her dog? Modern house, nej. Ja, medieval house. Hvad kan der ellers være huse? Det ved jeg da heller ikke. Også fordi, det vil jeg meget gerne have det. To ord. Hvorfor gætter folk det så meget? Hvad? Jeg fatter natter. Okay, vi er enige om det sidste ord er house, det må det være, ikke? Jo. Nå. Ja. Det er bare, okay, ja. Ja, okay, ja. Jeg tager 0 point på den første. Hvad? Greenhouse. Fordi det er grønt, og det er hus. Kan han ikke for helvede bygge et drivhus? Jeg havde nu bare bygget ud af glas, så havde det været 10 gange nemmere at gætte. Jeg synes, det var kreativt nok. Jamen, havde der været en farveblind, der sad så med det, og så havde han gættet på Purple House eller sådan noget. Jo, det er farveblind, sådan... skal man nok ikke spille Minecraft. Hvad er det for noget at sige? Sådan det. Så diskriminerer du bare mod alle de farver. Hvorfor bygger han det ud af granit? Jeg kan det ikke. Det er en wall. Det er ikke en wall. Det har folk gættet på. Det er, han har lyst til at placere op der blocks. Han virker som typen, der nemlig bare skriver ordet, fordi han ikke magter. Det tror jeg også. Det tror jeg også. Det er house. Det er house, det er det her. Det er box. Det er... Øj. Nå, det er en gift, det er det her. Det er ikke en gift. Det er bare standard. Når nogen begynder at bygge noget firkant, og det er fire bogstaver, så er det bare gift. Ej, der er en, der har gættet det. Vi har også et B. Ja, der er fire. Det kan jo ikke være så satans svært at gætte, men det kan det alligevel. Noget med B. Ej, var jeg ikke on point i dag? Ej, det er jeg heller ikke. Fire bogstaver, noget med B. Det ligner en kasse. Hvad er det dog, vi har med at gøre? Jeg ved det heller ikke. Og var det irriterende, at han stadig bygger granit? Det kan jeg ikke lige stå hjernen væk fra. Nå. Ej, det er dumt, jeg ikke gætter den før. Nå, ja, haha, hvor er det bare dumt, du ikke gættede den før, og hvor er det bare nemt. Hvad er det? Jeg kan ikke... En kasse på fire bukser, jeg kan ikke en cube. Fuck mig. Der ville jeg gerne bare, han havde bygget den af is, eller sådan et eller ord, som jeg forbinder med cube. Åh, nej. Er den svær? Hvad skal du bygge? Ja, jeg skal bygge noget meget svært. Nå, okay, jeg tror ikke, det gætter jeg. Og den der gang, der siger du ja, når jeg gætter det. Fint. Nothing. Så er man langsom. Det er noget, der er på kroppen. Det skal du ikke svare ja på, fordi det er som sådan ikke et gæt. Det er en snegl. Det er en flyvende hamster. Det er noget, der sidder på en hånd. Det er noget, der er en, der har i hånden. Det er 9 bogstaver og har et A som nummer. Nå, spændende. Har du lyst til at bygge mere, eller har du sat 3 blocks, og det har du brugt din minut på? Altså, kan... Det er en tryllestav af en slags. Det er, det er nogen, der giver en anden. Det er handshake. Ja, det er handshake. Ja, ja. Det er nemt.
Ja, det synes jeg. Det, der er jeg lige med igen med jer. Til gengæld håbløs bagud, fordi der er en, der har 6 point, og det synes jeg er irriterende. Og du har 5 point. Du har 2 point mere end mig i din lille skamer. Fuck det. Din lille skamer. Hehehe. Skamer. Men når I får hvor lang tid om at bygge det her? Jamen, jeg skulle lige finde ud af, hvad jeg tænkte mig at gøre. Ja, du spiller den taktisk, så de andre ikke får point. Men han ved det bare, altså. Han, ja, er det uheldigt. Nogle år, ikke får point, altså. Eva for søren da. Åh, ej, det er dumme F, sneser lige ind. Nej, og så er det hende nu. Ej, hun kommer til at være så tiltet over, hun ikke noget at skrive det andet rigtigt, og nu bygger hun er altså bare... Er det et blanding af Mickey Mouse og... Jeg ved ikke, hvad det andet er. En ridder? Jo, der kunne godt være det Mickey der med snøj med ørerne og noget skjort. Ja, ja, bukserne og det der tøjet, ja. Jamen, det er det. Det er sådan, altså... Og en ridder? Hvor er det? Hører om et Eiffel Tower? Hvad er det for nogle sindssyge ting at starte med? Han har høje forventninger. Han tænker, Eva, hun skal gå efter pointene. Det tænker jeg også dog, fordi hun har lige været tiltet, ikke nu, og hun har taget den. Så kan jeg kører Big Ben, så. Fint. Det er Big Ben? Nå, okay, nå. Nå, kreativt. Jeg tænker det der, det er et hav, så en eller anden slags. Åh, det er 5 bogstaver, så det kunne næsten have været der. Ej, jeg gætter på plank. Og plank vil faktisk også være, det er genialt. Yes. 3 point. Oh nej, jeg nåede det ikke nok. Så hvornår kalder man det nogensinde stære? Man plejer at kalde det stæres. Nå, ja, det er en stære, det er. Det kan jeg da se. Det er en trappe. Det er en trap. En trap. En trap. Kom så, Taylor. Byg noget godt. Jeg er ellers på leaderboardet, jeg har ikke bygget nu, så det er faktisk, det tegner godt det her. Bortset fra Crafter Slime, jeg kan ikke huske, om han har bygget nu, men han er en farlig konkurrent. Og ja, du er selvfølgelig også, men der er jeg ikke bange for, så. Nå, jeg er vant til, det går der før. Nej, det synes jeg lige, vi stopper med det der. Åh, sindssygt, det er... Nej, jeg har ikke sat det i! Nå, det er lige meget, det ikke det. Jeg kommer nej. Simpelthen til at klikke på i, før da jeg trykker den afsted. Nej, der skal jo ikke i. Det kunne også godt være, det lige var deres flag. Nå, vent. Nej, ikke strike. Åh, nej, med et i som nummer. Ja, men det er... Hallo. Light. Hvad, har du tænkt dig at bygge noget mere? Ja, jeg tænker, at det er jo en fin lille color palette, der er blevet lavet det her, men sker der noget? Lights. Nå, lige sætter det. Nej, det kan da ikke stå. Det er stadig... Vi er enige om, at det ikke var rainbow, ikke? Jo. Nå, det er... nej, det er det ikke. Jeg tænker ellers på sådan noget med... Let's see. Nå... Ja, det var så lige det ene store, jeg lige kunne se. Det er altså næsten i hvert fald. Jeg kan sige intet med det, hun har bygget med at gøre. Kunne ikke have bygget et cirkus til, eller en elefant, eller et eller andet klovn, eller noget. Hvad med at prøve sådan rød og hvid, eller et? Eller bygge det lidt rundt, eller? Nogle mærkelige former for cirkus, de har. Jeg ved ikke, hvilket land hun er fra, men de er godt nok mærkelige cirkus. Jamen, jeg tager det. Det er nemt, det der. Der er en gris, ikke? I cirkusgrisen, som vi alle sammen kender. Famøse. Okay, den her, det, der kan godt være, den står, den er hard, ikke? Mm-hmm. Jeg har aldrig haft det sådan hjemt i mit liv. Nå. Men så må jeg jo forhåbentlig gætte det. Det håber jeg, du kan, for ellers er du dårlig. Kan du allerede gætte det? Kan du se, hvad det er? Du må sige, hvad ser du? Glas er en art. Ja, det er ikke meget forkert. Jeg tænker allerede lige om 3, 2, 1, der gætter du det. Der er simpelthen, der bliver gættet det der. What? Du gættede det simpelthen ikke. Okay. Jeg gættede det ikke. Der er ikke nogen, der har gættet det endnu. Nej, men det er en fejl. Det er deres opdragelse, synes jeg. For søren, det er godt bygget. Ja, semi-bygget. Der er to, der har gættet det. Men sure. Ja, ja. Ej, der er folk kommer nu, folk kommer nu. Ja, ja. Folk kan da bare se, hvad det der er. Både med teamglas, ikke? Sådan det er. Nej, hvis du vinder nu... Det tror jeg. Der er 12 point. Ej, der er stadig... Jeg tror stadig, der er et par stykker tilbage. Det var fordi, sidste runde var så ultra kort. What, han har blå øjne, jeg skulle sige, det skin passer overhovedet ikke til ham, men så... Altså, det kan godt være, du er et point foran, men vi er henholdsvis 3 og 4 point. Jamen, jeg ved bare, jeg får sagt det rigtige svar til dig lige om lidt, og så kan jeg ikke selv stave til det, og så vinder du. Og det synes jeg synes, det er irriterende, når det sker. Han havde simpelthen, han flashede Bedrock. Ja, det er med cubes, altså. Hvor det var... Ej, jeg sidder og bare siger hele tiden, hvad det er jo, og jeg kan ikke huske for satan, der ordet cube, det var ikke lige i mit hoved. Arsenal.
Han har ikke lyst til at bygge. Altså, der går 20 sekunder, før han starter. Nothing. Det er Blade, der skrevet, men jeg kan lide det. Snowman, åh. Nej. Der er et U i. Ja. Gun. Det er noget med gun. Det er det, tror jeg. Jamen altså, der er ingen, der har gættet det indtil videre. Altså, har han lyst til at gøre noget, så vi kan gætte det? Altså, du skal jo bare være glad for, hvis der er ingen, der gætter det. Jamen, jeg skal da ikke være glad, hvis du gætter det. Jamen, jamen det er, den skyder med pil den vej, det er nemlig rigtigt. Bum, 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 siger den. Bullet. Nå, der synes jeg også godt, i stedet for at bygge selve pistolen, så kunne han også godt lige at bygge bare en... Okay, jeg har en chance. Det er Crafter Slime. Det er god gamle Crafter Slime. Nå, han er... han kan nå komme op over helter. Han kan nå... Hui, spændende. Ja, men hvis folk gætter det, så gætter jeg det også. Nå, okay. Nå, okay. Det er en bold prediction. Ja, det synes jeg. Ja, vi skal ikke være lige. Vi skal ikke... Nå, jeg tænkte, det var en snowman, det der. Det var det ikke. Det er noget quartz. Oj, kunne du se den, at jeg lige havde scoret den der for dig? Oj. Vi tænker ens, altså. Der er jo safe med nogle tempel på tankerne. Jeg ved ikke, hvad der er, der blev bygget. Jeg gætter på den hospital lignende noget. Wedding. Ej, okay. Det ligner meget mere et hornet, end det rent faktisk ligner et slør, det der. Men det er fuldkommen lige meget. For ved du hvad, Crux? Det er... Men så står der jo 1-1, så bliver vi jo nødt til at have en afgørende, sagde. Ja, vi skal sommer have en afgørende. Let's go! Let's go! Øj, det er Crafter Slime, der starter. Øj, han får 3 point til at starte med. Han er... Ej, det var... Vent lige. Så er der Pyramid igen. Altså... Han har altså bare prøvet, at der var Pyramid 2 gange i træk, og nu gætter han bare Pyramid hver gang. det skal ikke fange ham. Sådan er det. Ej, vil tager også med... Nå, det ved jeg godt, hvad jeg er. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Det er en walkie-talkie. Jeg tror ikke, det er en walkie-talkie. Jeg tror heller ikke, det er en walkie-talkie. Det ligner... Nej, jeg skal lige tage gæt på Cube. Nå, okay, på så langt der med nonner. Jeg starter med S, og det er et meget langt ord. Der er 8 bogstaver. Altså, det er det, som om han bare bliver ved med at bygge en boks, ikke? Det er sådan, det skulle lige til at ligne noget, så lignede det en sko eller boots eller sådan noget, og så bum, ligner den boks igen. Ligner det... Ligner sådan en håndvægt eller sådan noget? Ja. Ja, det SS er de to bogstaver, vi bruger. Okay. Så... Suitcase, Vent, det kunne det være det? Suitcase, ja. Det er faktisk ikke dumt. Nej, det er jo heldigt, at han lige sætter et E, ikke for sig selv. Men ja, det er okay. Jeg tænker bare, når jeg tænker suitcase, så... Ej, det er ikke det, faktisk... højere op, eller sådan længere, ikke? Altså, den er sådan udstrukket, det der håndtag, så han skulle have bygget sådan flere bloks op. Ja, hun tog lige et par hjul på, eller andet, ikke? Ja, men de er så små, at det ville i Minecraft ville jo bare være sådan slap højest, eller sådan noget. Men ja, true. Okay, starter ned i jorden. Det... Det er en tiger, det der. Jeg skulle aldrig have sagt det højt, men hold da kæft et gæt. Hold da for helvede. For sand, han ser lige 4 ben, og så er det der, det er en tiger. Så var det Halloween, for det var sådan en pumpkin, ikke? Ej, det skulle jeg. Jeg skal ikke sidde og sige sådan nogle ting højt, men nej, hvor er det godt gættet. Ej, det er trallerne. Ja, det er trallerne, det der. Nej, men det... Ej. Ej, det er nogle øjne der. Hold da op. Og især, det er nemt. Okay. Den er sådan semi-svær, fordi jeg måske ikke har tid nok til at bygge den. Men jeg tror, den er okay at gætte. Hvad ser du, Crux, for satan da? Jeg ser et skilt. Ja, det gør du. Men... hvad ser du... Ja, du må sige noget mere. Du ser jo ikke kun skilt. Der er en, der har gættet det. What the fuck? No. Det er sindssygt bygget også det her, ikke? Altså, i forhold til... Ej, det er træls, jeg ikke gætter den først. Jamen, det var det også godt bygget, ikke?
Så bum, basketball her, og her ville jeg have bygget bolden, hvis det var, det ikke var blevet gættet så hurtigt, men det er bare, jeg når bare aldrig at bygge det, fordi... Men jeg kan stadig nå at bygge, hvor du ikke gætter det, så jeg skal bare... Jeg tror, jeg har kørt douchebag-strategi. Nå ja, for det har du ikke gjort engang den her gang. Jamen, det er super duper. Så lad os se, hvordan du gør det. Det er bare, det er ikke mit skyld, du ikke hører efter, vel? Efter. Det er en stær. Det er en pyramide. Det er et telt. Det er tent. Det er camping. Det er... Så skal vi have... Er det dog, du er i gang med at bygge? Jeg kan ikke bruge concrete. Det er dumt. Det er en trikant. Det er... chopsticks ville faktisk ikke være dumt. Det er langt. Altid er det nogle lange ord, du vælger. Det... Hallo, jeg vælger bare hard. Det er jo ikke mit skyld, den giver mig et langt ord, vel? Det er... Hvad? Det er en eller anden form for rør oven på noget, der bliver holdt. Det er nemt. Der er en, der gætter det. Hvad? Og nu stopper du bare med at bygge, fordi du er en kæmpe nar. Hvorfor er der nogen, der kan se, hvad det er? Teleskop. Jeg synes, det der er teleskop. Jeg nok peger det ikke nedad, men altså... Nej, det kigger ikke på nogen stjerner, det er det, jeg... Jamen, den her, den er tabt. Men jeg håber bare, jeg gør alt for at få hende der til at vinde over dig. Sådan det var. Jeg kommer ikke til at give dig nogen ledetråd nu. Hvis der jeg gætter noget, så bliver det i komplet stilhed. Det er ikke mere commentary for sig at sige. Sådan, jeg gætter aldrig nogensinde højt på 10'er igen, så du får en masse point. Sådan, det er bare. Jeg siger bare tak. Jeg siger bare, altså nu bliver det bare jævn kedelig video herfra. Ej, hvis der bare var et bogstav mere, så havde jeg et bud. What the... Jeg har ikke et bud. Altså jeg synes, der er så mange... Så synes jeg, det burde give lidt flere bogstaver sådan løbende. Jeg ved ikke, hvad det første var. Det næste er i hvert fald camera. Security camera. Hvorfor laver han en pistol? Altså... Det ved jeg ikke. Ej, hvor... Den skal jo vende omvendt. Den hænger jo altid fast op i toppen. Ej, hvor ville han bare have alle til at tabe det. Ja, det var da helt sindssygt. Ej, The Flaming Blue, han kunne heller ikke finde ud af at bygge noget sidst. Så ej, men det kan han den her gang. Den her gang, der... Det der kan jeg godt se, hvad... Det der, det er ikke en panda. Ej, det er nemt. Er du sød at lade være med at gætte det allerede? Jeg nægter at gætte, det er bare så jeg håber på ham, der han får 2 point. Ja tak, der er 2 point. Der er... Sådan det. Men det er stadig en del førsteplads, så. Jeg aner ikke, hvad det første ord er. Jeg ved, det næste er candy. Men jeg kan ikke se, hvad det der er, heller. Det ligner en lysrød slikpind. Cotton candy, jeg aner ikke, hvad det er. Det er det der, hvad hedder det på dansk? Det der bomuldslik, det synes jeg er sat med en candyfloss, eller hvad? I candyfloss, ja, lige præcis. Hvorfor hedder det ikke også candyfloss på, det tror jeg, det var sådan en international ord. Åbenbart ikke. Okay, der er stadig en tilbage, jeg kan stadig nå at hive den hjem, men omvendt så kan Fanola også nå. Jeg håber, hun trækker fra. Jeg skal da være ærlig. Du joiner på Discord med hende, snart du ved, hvad temaet er. Visker det til hende, altså. Hun gætter på stone, det synes jeg er irriterende, hun gætter forkert. Det er jo nok verdens mest... Han er godt nok optimistisk. Hvordan kan han nå at bygge det der? Det kan han heller ikke. Han går koldt hjem lidt. Crafter Snipe gætter det. Men nu kan det være lige meget, for du får også 1 point, og det gør hun også. Nå. Ja, okay. Jeg fik 1 point. Nej, hun fik det også. Nej. Der tænker jeg faktisk, at hun har vundet. Hvorfor er det din? Nå, det er hendes. Ja, det er rigtigt. Ja. Jeg tænkte, det var dig, der bygger tieren. Tillykke! Du har vundet! Koks har tabt! Ja, det var en del førsteplads, det der, så det kan jeg være godt tilfreds med. Jeg synes, at Saki bevidst ikke gættede nogen ting for at give hende sejren. Men sådan er det. Jeg gik i protestmode til sidst. Sådan må det jo være. Jo, nej, vi er i gang igen. Slash up. Slash up! Hej! Hej! Med dig! Nå, jeg mener sidst vi lavede sådan en video, der var det dig, der vandt 2-1. Nu løber jeg med 2-1, så du bliver næsten nødt til... Det tror jeg. Stærkt. Jeg tror, jeg blev skammet nemlig.
Nej. Ligesom. Så det kan jeg ikke, det kan ikke lade sig gøre. Nej, det tror jeg ikke. Det har været en ærlig og redelig sejr, der er fundet sted i jer. Den her gang var det til gengæld noget fusk, noget svindel, noget humbug. Det var planlagt på forhånd. Jeg er blevet skæmmet. Så siger vi det, du. Nej, det fungerede også ærlig og redelig. Men hvis jeg derude gerne vil have en tredje og afgørende tegn og gæt video, så fortæl os det nede i kommentarerne. Så kan det være, I får den. Ellers så får I hvert en video, hvor der vi sidder alle sammen sammen. Det vil være det mest optimale. Så det håber vi også på, at vi kan lave. Men det kan godt være, at vi lige kan snyde inden, lige at lære endnu flere temaer at kende. Det er det. Men når de kommer ind, så kan det bare... de engelske. Jamen, så er vi bare gætter. Det kan være lige meget, folk bygger. Vi har bare memoreret 150 temaer, når det bare... lige præcis, du. Nå, jamen, hvis I godt kunne lide det derude, så må I meget gerne give den her video like, og så må I ellers bare have en fantastisk god dag. Kan I have det rigtig godt. Farvel. Hej, hej.